Denne film tager os med på en lille gåtur fra Møllegården i Kruså, ned igennem skoven og vejen til Kobbermøllen, som Christian 4. grundlagde i sin tid, og videre ned til de små havne ved Skomagerhus. Det er en skøn februar lørdag morgen med høj solskin og et par graders varme. Så står nede ved Kruså Landevej, der er nærmere Flensborg Landevej her, og jeg skal over mod skoven og så videre ned igennem skoven til Kobbermøllen. Kruså er mest kendt for sine 3 sexbutikker og 4 benzinstationer, og så er der jo ellers ikke ret meget andet. Man kommer bag ved gaden og ser naturen, så er Kruså et virkelig naturskønt sted. Der er også et hotel her i Kruså, Hotel Krusågård. Rigtig flot antikvitetsforretning. Og selvfølgelig også et turistbureau. Så er det så på vej af stien ned igennem Kruså Tunneldal. Vi kan dreje til venstre lige hernede, så kommer vi ned igennem Gendarmstien, hele vejen ned igennem Tunneldalen, ned til Flensborg Fjord, eller vi kan gå lige ud her for enden af stien, hvor vi så følger vejen ned til den lille tyske by Kobbermøllen, Kupfermühle. Tunneldalen er et virkelig smukt kuperet skovterræn, hvor Krusåen løber ned i bunden af dalen. Her har vi så grænsen ind til Tyskland, og den lille vej, der fører ned til Kobbermøllen. Hvis vi går til venstre her, kommer vi ind på Gendarmstien, som jo går langs den dansk-tyske grænse hele vejen over fra Vesterhavet og ud til Sønderborg Als. Broen i baggrunden fører over Krusåen. Vi er nu på vej ned igennem Gendarmstien mod Flensborg Fjord. Lige efter Krusåen har vi så en grænsesten, der markerer grænsen mellem Danmark og Tyskland.
Jeg håber, at det lille klip har givet en fornemmelse af Tunnelndalens flotte natur. Her har vi så Abrahams Kilde. Den springer ud hernede. Og løber så ned igennem skoven, ned til Krusåen. Jeg har sådan en lille grillplads midt på stien ned mod fjorden, som bliver flittigt brugt om sommeren. I baggrunden har vi det, der oprindeligt var Christian IV's kobbermølle i Kobbermøllen, den lille tyske by Kupfermühle. Grænsen går et eller andet sted midt imellem piknikpladsen og bygningerne dernede. Vi kommer tættere på Kobbermøllen senere på turen rundt her, og vi kommer forbi Christian IV's gamle bygninger og den gamle Kobbermølle. Så nærmere er vi nået til Flensborg Fjord. I kan se, der er nogle roer ude på fjorden i dag i det skønne vejr. Og herhenne har vi så indsejlingen til vores lille havn, Skomørhus Havn. Vi står så med et ben i hver land, ben i Danmark og et ben i Tyskland. Kigger ud af havnen. Her har vi den tyske bådklub og bådebroen. Og et eller andet sted midt i havnen går så grænsen mellem Danmark og Tyskland. Og herover går vi så ind på den danske bådklub med bådebroen her. Og i baggrunden det danske klubhus. Her har vi svanevanden, der hver dag fodrer svanerne. Lige nu er havnen tom, vi er i februar, men det er et skønt vejr i dag. På slæbestedet ved den tyske havn er nogle af bådene trukket op for vinteren, og andre er kørt hjem til folk selv eller bliver opfart andre steder. I baggrunden sidder vi så det lille hus, der tidligere tjente som tysk pas- og toldkontrol. Det fungerer i dag som klubhus for den tyske havneforening. Vi er så på den tyske side nu og står hen ved det tyske klubhus. Det er der. Og selvfølgelig har jeg sørget for, at Kirkenes Havns og Jespris Sejlklub Sander er hængt op her i klubhuset. Så er vi nede på den tyske bådebro. Med ender på broen selvfølgelig.
kigger over på den danske side og det danske klubhus. I den danske bådklub er der et lille klubhus nede på selve havnen, mens det gamle told- og paskontrolhus mest bliver brugt som opladsrum. Der på den tyske side fungerer klubhus eller paskontrollen som det nuværende klubhus. Havneplads, som jeg fik tildelt i 2007, og jeg håber selvfølgelig også, at jeg kan ligge her i 2008. Men egentlig er jeg medlem på den danske side, men har endnu ikke fået en fast plads derovre. Så indtil videre ligger jeg her på den tyske side, og det er bestemt ikke et dårligt bytte. Der er sådan set meget mere liv her, end der er på den danske side. Der er flere mennesker, og de kommer her mere. Så på lang sigt bliver jeg nok hellere at blive liggende her på den side, end over på den anden side. Men vi må se, hvad fremtiden bringer. Inden ind til venstre kommer Krusåen fra og løber herud i Flensborg Fjord. Her har vi så vores lille platform, hvor vi kan opholde os om sommeren. Der har vi som regel om sommeren en præsending lagt op over tagkonstruktionen, så vi altid kan sidde derinde i ly for regn og læ for eventuelt blæst ude vestfra. Et par små joller ligger der dog stadigvæk i vandet. Lige præcis her kommer Krusåen fra. Der løber jo op fra vores egen sø deroppe ved Møllegården, Møllesøen, og tidligere trak den vandmøllen ved Møllegården, og også Christian 4's kobberværk nede i Kupfermølle. Og her har vi så Krusåen, der kommer løbende ind her. Der er et rigt fugleliv hernede. Masser af ænder og et svanepar med en svaneunge, som bliver flittigt fodret af vores ven Svanemanden. Han er der hver eneste dag, og svanerne er fuldstændig trygge ved ham. I sommer kunne han sidde med svaneungen på skødet, mens forældrene så til. Helt fantastisk. Vi forlader nu Skummerhus, går op igennem stien op til landevejen til Varselsleben. Så fortsætter vi videre ned mod Kobbermøllen og kigger lidt på det dernede. Så nærmer vi os Varselsleben. Herinde til højre har vi den danske skole i Kobbermøllen. Kobbermølle Danske Skole hedder den. Vi kan se lidt mere af den, når vi kommer op på landevejen. Så er vi oppe lige før motortrafikvejen mod Danmark. Bygningen i forgrunden er en af Flegårds grænsebutikker, og herinde til højre har vi så Kobbermølle Danske Skole. Så går vi ned mod Kobbermøllen. Det er vejen her.
Derinde så højre har vi så den anden side af Kruså Tunneldal. Nede i bunden har vi stadigvæk åen, og her nede kan man, det kan man måske ikke engang skimme, men udløbet og havnen i baggrunden hernede. Så er vi ved at nå til Kobbermøllen, eller Kupfermühle, som den hedder på tysk. Hvis vi kigger ned til højre her, så kan vi lige skimte åen nede i bunden af dalen mellem træerne. Så nærmer vi os Christians 4. gamle bygninger i Kobbermøllen. Det er faktisk byggeri ligesom det, man ser i Nyboder i København. Vi kigger nu nærmere på det lige om et øjeblik. Der er selvfølgelig også moderne huse her i byen. Her har vi så en byste af mesteren selv. Her ser vi så ned hen langs de gamle bygninger i Kobbermøllen. De er alle sammen fra Christian 4. tid. Nede har vi så Kobbermøllen. Der er drift stadigvæk, ved jeg ikke, men der er en eller anden form for industri dernede. Heroverfor har vi det lokale værtshus Kupferklause, hvor jeg nu vil gå ned og drikke mig en enkelt Flensburger Dunkelbier. Som man kan se, så er der masser af de gamle huse stadigvæk tilbage her i Kobbermøllen. Huse, der stammer helt tilbage fra Christian 4. tid. Her har vi så Kobbermølle Børnehave, den danske børnehave i Kobbermøllen. Så går turen så videre op ad vejen her, op igennem skoven, tilbage til Kruså. Så nærmer vi os Danmark. I det hus, vi ser her, er det sidste hus i Tyskland på den her vej. Lige bag ved bilen deroppe har vi så grænsen ind til Danmark, ind til Kruså. Så er vi
Åen hernede igen, Krusåen. Og broen derovre, hvor gendarmstien går over og videre ned på Flensborg Fjord. Og lige foran os hen ved ledet har vi så grænsen mellem Danmark og Tyskland. Vi ser byskiltet for slut på Kobbermøllen, og forude har vi så Kruså i Bov Kommune, som i dag selvfølgelig er Aabenraa Store Kommune. Vi bevæger os så nu ind i Danmark. Og der er vi så nu. Så er vi tilbage i det gode, gamle danske land. Så nærmer vi os jo igen Kruså. Jeg tager lige et kig hernede, for det udover at være kendt som byen med sexbutikker og benzinstationer, så kan man også sige, at Kruså er kendt for en by med mange spillebuler. Det er den danske lov på spilområdet er langt mere liberal end den tyske. Derfor kommer mange tyskere her til landet for enten at spille i spilautomater, eller spille banko eller bingo. Fordi man i Danmark gerne må spille om penge, eller for eksempel bingospil, men ikke i Tyskland, der spiller man kun om varer. Og så fortsætter vi videre gendarmstien hen mod vores sø, der ligger nabo til Møllegården, Møllesøen. Og så er der derefter hjem mod gården. Så er vi nede ved vores fugleudsigtsplatform, hvor der er en rigtig skøn udsigt ud over hele søen. Og som man kan se på skiltet, så bør vi altså ikke gå ud på isen, hvis der har været nogen. Så ude på platformen og kigger ud over søen, der er en stor udsigt. Nu er fuglelivet lidt begrænset her om vinteren, men i efteråret var der i stakkevis af gæs og svaler, og vi oplevede flere gange fænomenet sort sol, hvor himlen fuldstændig formørkes af store flokke af svaler, der flyver rundt og prøver på at finde et godt sted for natten. Hernede kan vi se, hvad vi kan opleve af fugleliv her på stedet. Der er masser af spændende fugle. Og her er så starten af Krusåen, der løber fra Møllesøen nede på Flensborg Fjord og ender nede ved den lille havn, vi var nede på for et stykke tid siden. Der løber under vejen her. Og så videre ned mod Flensborg Fjord. Her langs med stien ligger der nogle skønne villaer med en fantastisk udsigt ud over søen. Og så nærmer vi os Møllegården, som I kan se ligger helt ned til søen. Husene over på Padborgvej har virkelig også en fantastisk udsigt. Så nærmer vi os Møllegården. Og her er jo så den gamle vandmølle, som oprindeligt hørte til Møllegården og var virksom som vandmølle fra 1890 til 1920. Den malede korn til bønderne, eller malede korn til mel for bønderne. I 1920 blev grænsen draget lige syd herfor,
Og så mister møllen sin betydning, da tyskerne jo ikke kom herop mere. Bare kast. Nej, jeg er klar. Nå, men vi venter bare. Og der drives storfiskeri her ved søen. Alt her er vores fælleshave direkte ned til søbredden. Vi har et lille lysthus derovre, som vi kan sidde i og kigge rundt. Kigge ud over søen. Og vi har en terrasse helt ned til søen, som vi byggede sidste sommer. Der har vi haft rigtig mange dejlige stunder i løbet af sommeren. Selvfølgelig med en helt fantastisk udsigt ud over søen fra terrassen. Lige her ved siden af haven har vi så et par hestegående, som rigtig går og hygger sig med en fantastisk udsigt ud over søen. Så er vi så tilbage ved Møllegården. Vi har her parkeringspladsen. Om et øjeblik går vi lige en tur ind på gårdspladsen, så vi også kan se gården indenfra. Så er vi jo inde på gårdspladsen. Vi har en skøn gårdsplads her, hvor vi også sidder meget ude om sommeren. Der de forskellige beboere har sat borde og stole op forskellige steder på gårdspladsen.